kan ikke huske så meget fra verden uden for Gudbjerg. Men jeg kan huske brødrene. Og det er det vigtigste. Uden Elmer havde jeg nok aldrig tænkt over det. Man tror, man kender hele verden. Men der skal ikke meget til, for man havner på en anden planet. Jeg hedder Tøre. Det er Topper og Røde. Hvis man vil overleve her, så bliver man en spøgelse. Gør, som der bliver sagt, og så får du en dag din evighedsseddel af forstanderen. Min evighedsseddel? Den seddel, du får, når de lukker dig ud for altid. Senest, når du fylder 15. Indtil da er det bedst at være usynlig. Kom! Hør efter. Der er en af drengene, der er væk. Med alle pengene til købmanden. Der er selvfølgelig en belønning. Til den, eller dem er jeg, der fanger ham. En hel weekends orlov hjemme hos familien. Så må vi selv gøre noget. Vi må få Erik ind på sygehuset. Kun lærer Axel, der er. Resten over i privaten og fejler noget krimskrams. Forstanderen har fået kongen. Vi kan få ham ned på ladecyklen og køre ham ind på sygehuset. Der er omkring 25 kilometer. De finder os inden vi når derhen. Mød mig i går om lidt. Jeg skal nok tage mig og lære Axel. Så snart I er i tøjet, stiller I jer op. Væk fra det vindue der. Få lige den skjorte på. Jeg har ikke fundet ham. Han er langt væk nu. De giver ikke op. Der er aldrig nogen, der er sluppet væk. En gang skal jeg være den første. Og han har penge med. Erik. Vi hørte om månen. Langt ude planeter med mærkelige navne. Og jeg tror, han nød det lige så meget som os. Han læste om vægtløshed og rumdragter. Og kampen mod alle de slimmonstre, man skulle nedkæmpe på sin vej. For første gang følte vi, at vi var en del af noget større. Noget uden for Gudbjerg. Den slags skal man ikke glemme. Det hjalp ikke, at jeg fik min evighedsseddel. Jeg havde ventet på den i 4 år. Men det var ikke, som jeg havde regnet med. Vi havde en uge tilbage. Men der var ikke noget nyt om Erik. Hold nu op!